Her er jeg, og jeg er glad for livet. Hør mig, se mig. Der er noget, jeg vil dele med dig. Jeg vil bruge min stemme, jeg vil bruge min fantasi af en kraft for universet. Den første døde, jeg så, det var nok min mormor. Hun fik lov til at dø i sit hjem. Og hun blev så lagt ind i en stue ved siden af kisten. Og der skulle man bare middagsbrosten ud af vinduet, så kunne man bære direkte over på kirkegården. Det var i Nørrebjerg, og kirkegården lå lige overfor. Min mormor, hun sagde, at hun var midt af dage. Det har også stået som mig som en afklarethed, en smukhed. At kunne nå det til, at man siger, at man er midt af dage, så må man leve godt. Altså, da jeg gik på efterløn, så satte jeg mig i en stol deroppe i det hjørne der. Og så besluttede jeg vil dø bevidst. Jeg har altid været fascineret af vand. Og jeg har altid sejlet langt. Jeg gjorde det, at jeg siger, at den her aften, den her nat, den er for eksempel til Stine, min ældste datter, ikke? Så alle de stjerneskud, jeg samlede den nat, det var så til hende. Så skrev jeg, det skrev jeg i min dagbog jo. Så det kunne de så læse, når jeg kom hjem. Og hvis man skal kunne dø bevidst, så skal man være vis, og man skal søge visdommen, og kunne fravælge frygten, og kunne gå ind i smerten, og bearbejde smerten, som er en del af yogatræningen. Jeg hører aldrig radio om morgenen. Og jeg hører måske først radio sidst på dagen. Jeg gider ikke blive blandet ind i alle de der ulykker før lidt senere. Og det er altid noget åndeligt, jeg læser om morgenen. Og jeg startede med at læse om den animistiske livsopfattelse, som i mit tilfælde var Hart, om den indianske visdom. Og det er den bog, han vind af min mode, og det taler lige til hjertet af mig, så jeg elsker at sejle med vinden. Det er godt et liv i natur. Jeg læser meget natur om naturfolk. At de er ikke stoppet, og respekten for moder jord, og respekten for helheden. Det cirkulære liv. Så går jeg ned, så står på hovedet på min muskelsokse. Og det er virkelig en stor oplevelse at stå på hovedet oven på et muskelsokse. Når så kommer jeg ned, så stille jeg kan. Så rejser jeg mig langsomt op, så starter jeg med at sende tanker til moder jord. Og så samler jeg mine hænder foran hjertet, og så har jeg en dialog med universet, har min tale med universet hver dag. Takker jeg, fordi jeg er sund og rask. Takker for den kærlighed, der er lagt i mig. Og så selvfølgelig så tænker jeg på alle mine børn, mine kære, mine nærmeste, og nævner deres navne i rækkefølge. Og så dem, der lider af hårde sygdomme og tunge tanker. Slutter den altid af med
Led min fod af kærlighedens sti. Jeg kan prøve. Det bliver for meget. Men det er sådan meget dybt. Meget dybt. Det er svært at snakke om, for det er så... Det er samme, når jeg sidder og... Jeg har altid skrevet afskedsbrev til mine børn, at tage ud på de der lange rejser der. Og det er også dødsvært. At sidde og forberede sig. Det er hårdt. Men det er en dejlig måde at starte den på. Det er svært at snakke om, ikke? Og få lov til at dø hjemme må være fint. Og jeg vil i hvert fald gerne dø her. Og det går jeg også at rumstere med, hvordan jeg vil gøre det. Blandt andet forestiller jeg mig faktisk, at jeg skal ligge her. Så jeg har min sø og alt det der. Og den sø har jeg jo selv lavet fra bunden af. De kæmpe store sten har jeg jo fået herind og ligge. Derfor den sø er en stor del af mig. Fra den var ingenting, indtil jeg beplantede den, og nu er jeg ved at lave en meditation og kærlighedssti rundt om søen. Så ja, det må være stedet.